Take me back from the start, when your mind was on me and your interest in me was really high during today. Take me back from the start. Do you really wanna know me? I want my favorite colors. I think I'm in love. Anita Zachariasen. Godt gået. Tusind tak. Jonita, jeg har gang i den her lille ordbog, hvor jeg lærer at sige nogle forskellige ting. Nej. For eksempel kiwata og sådan noget. Ompola? Det betyder slowly, slowly. Slowly, slowly? Ja. Hvordan siger man, altså siger man ompola? Eller? Nej, det gør man ikke. Man siger ompola, ompola. Ompola, ompola. Ja. Det kører. Der er styr på det. Det betyder... Tag det stille og roligt. Jeg tager det, umpola, umpola. Pelle Peter, hvad synes du om Joanitas optræden? Jeg synes, den er...